siger til Peter, at han kan tage svensk standard. Det er lidt så godt hurtigere. Christine og jeg. Jeg gik ret hurtigt, der var 5 minutter. Jeg havde gået 5 minutter. Lige igen. Jeg skal jo bare bruge, at jeg har en eller anden, så jeg skal til at løbe. Ja.